En læge. Når jeg bliver stor, jeg vil være en læge. Lige siden jeg var lille, har jeg altid ønsket at redde mange liv. Så ved at blive en læge, finder jeg en god måde at komme fra disse led med en drøm. Det tager tid, men jeg ved, frustrerende mennesker, lange arbejdstiden, men en god løn og stolthed. At være en læge er ikke altid dejligt. Du er nødt til at skære og gøre meget mere. Men det er noget. Du er bare i dit hjerte. Og det er, at det er nogen på den jord i liv på grund af dig. Det er en lang vej til at blive en læge. Og med viljen kan du blive hvad du ønsker. Tak for mig.